Ja da. Skulle vi have noget sovs på? Skulle vi have noget sovs på? Ja. Skulle vi have noget sovs på? Det er sådan en musikerudtryk. Det skal ikke bekymre jer om. Der skal ikke noget sovs. Det er bare også noget. Så er det sovs. I kan godt høre det, ikke? Det her det er faktisk en julegave. Er det rigtigt? Det ved du ikke selvfølgelig. Jeg ved ikke, hvad sangen er. Nej, det er klart. Den her The Power of Love med Celine Dion. Og det er rigtigt en julegave, som du gav Torben for nogle år siden. Så det her, det er din sang til Torben. The whispers in the morning. Love is sleeping tight. I'm holding back, coming loud. As I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move. Voice is warm and tender, love that I could not forsake, 'cause I'm your even though there may be times it seems I'm far away. I never wonder where I am, 'cause I am always by your side, 'cause I'm your. Summer.